Det har faktisk fået mig til at blive bedre til at sætte mig ind i, hvordan andre folk har det. Så det hjælper faktisk meget på mange ting, som man ikke lige tror, det hjælper på. Er alle kommet? Det, der har været intentionen, det har været at prøve at imødekomme det behov, som vi oplever, børnene har i forhold til at skabe ro i løbet af en skoledag. I mærker lige fingrene, der hvor I har jeres hånd. Så hvis I overskrider min grænse, så ved I jo godt, hvad der sker. Og så altså, lige nu her, så er jeg begyndt at øve mig på at hente en voksen, i stedet for at løse problemet selv. Fordi det kan godt gå galt. Man ved, at afspændt koncentration, det er det bedste udgangspunkt for læring. Så man kan sige, at de stunder af ro og tid til fordybelse og koncentration, der bliver efter de her øvelser, de opvejer jo de der 3 minutter, det tog, eller 5 minutter, det tog at lave. Er der nogen, der kunne tænke sig at guide? Ja, Basil. De børn, der ikke har lyst til at være med i dag, sætter sig over bagved. Vil du ikke være med? Jeg vil gerne være med. Du vil gerne være med, så skal du lige have en skamme. Så starter jeg med at lukke øjnene og hænderne i skødet. Og hvis jeg ikke vil lukke øjnene, så kigger I bare ned i skødet. Så tager jeg fødderne på i gulvet. Første gang, vi lavede en øvelse nede i klassen, der var det meget stort for os alle sammen, fordi at de skulle lukke øjnene. De skulle prøve at lukke øjnene, det havde de aldrig prøvet før. Der var det som sagt, at mange af dem, de var lige ved at falde i søvn. I starter med at mærke, hvordan I har det. Alle de er blevet meget mere sådan nede på jorden, fordi vi er sådan en klasse, der larmer meget og har meget gang i os. Og så efter sådan nogle her øvelser, så er vi bare sådan helt nede på jorden, og vi har det sådan, altså vi tager det, som det kommer, hvad der kommer til at ske. Jamen, der er ikke noget, vi skal ind til. Altså, det er simpelthen et spørgsmål om at opdage, når vi vender opmærksomheden indad. Hvad er der? Det er jo ikke noget bestemt. Altså, der er ikke nogen destination, som er afgjort på forhånd. Det er bare at finde ud af, hvad er der, hvis jeg tager mig et kvarter. Hvordan er det så at være mig nu? Og hvis man mærker, det er fint af mig nu, jeg er i balance, så videre, ja, så kan man jo gå ud og lære matematik og spille fodbold og så videre igen. Og hvis man mærker, jeg er ude af balance, altså jeg er kaotisk oven i hovedet, jeg kan slet ikke koncentrere mig og så videre, ja, så må man tage en anden øvelse, eller så må man gøre noget andet, hvor man har ro, før man kan vende tilbage. Og det er jo det, som jeg har jo set det, med nogle projekter, jeg har været vejleder på for det, der hedder ADHD-børn og så videre rundt omkring i verden. Og det er sådan nogle store zombier, ofte sådan på sådan 14, 15, 16 år, som kommer ind, og som er ekstremt aggressive og voldelige over for hinanden og for lærerne og så videre, så videre. Og det tager altså ikke ret lang tid, når man behandler dem ordentligt, før de lærer at komme om morgenen og åbne døren til klasseværelset og siger, jeg er for tosset i dag, jeg går ind og slapper af, og så kommer jeg.